Vi skal altså have bevist topunktsformen, hvordan man finder en potensfunktion ud fra 2 punkter. Og vi kan lige så godt starte med at skrive en potensfunktion op, fordi det er ligesom det, vi skal gå ud fra, og det er ligesom sådan en, at vi skal finde ud fra 2 punkter. Og ligesom for at bevise, at den her metode kan gå inden for alle punkter, så har vi bare sagt x1, y1 og x2, y2, bare for at vise, at det er fuldstændig vilkårligt, hvilken punkt du vælger. Og potensfunktionen, det er jo f af x er lige med b gange x i a'ene. Ja, præcis. Det man så kan gøre, når vi har det her, det er, at man kan stille det op over hinanden. Det vil sige, at man siger y2 divideret med y1. Og der kan man sige, at vi ved, at y2, fordi fx er lige med y, y2 er lige med b gange x2 i a'ene. Så det kan vi skrive op. Og det er jo bare b gange x2 i a'ene, divideret med b gange x1 i a'ene. Ja, og der går b og b jo bare ud med hinanden, som normale regneregler gør. Ja, præcis. Så har man opfyldt alle regneregler, og netop det der med, at y1 er jo lige med b gange x1 i a'ene. Fantastisk. Så kan man sige, så ja, b kan gå ud med b, fordi det er jo det samme. Det er ligegyldigt, og derfor har vi y2 er lige med x2 i a'ene, og y1 er lige med x1 i a'ene. Så kan man se her, fordi nu kan man bruge nogle potensregler, fordi man ved udmærket godt, at hvis man har det samme, altså i a'ene og i a'ene, så i stedet for at det stod så bøvlet og sådan noget stil, så kan man sætte det ind i en parentes, hvor man netop sætter a uden for parentesen, og man bare siger x2 divideret med x1, og så i a'ene, fordi det er alligevel begge to har a som i potens. Ja. Og så skal vi bruge log-regneregler for at få rykket a udenfor. Og så skal vi selvfølgelig gøre det samme på begge sider af lighedstegnet. Så vi siger log y2 divideret med y1 er lige med log x2 divideret med x1 gange a. Ja, fordi det netop handler om, at vi skal få a ned, da vi netop skal have isoleret a. Og så bliver det jo super simpelt, fordi at den måde vi isoleret a, det er jo netop, at vi bare skal have det til at stå alene på lighedstegnet. Og der kan man bruge simple regneregler, netop med at dividere log x2 divideret med x1 herovre på den ene side, og selvfølgelig så skal vi så gøre det samme over på den anden side. Det vil sige, at det der kommer til at stå, det er log y2 divideret med x2, nej, divideret med y1, er lige med, eller divideret med log x2 divideret med x1 er lige med a. Og så har vi beviset, eller så har vi, hvordan man finder a ud fra 2 punkter ved en potensfunktion. Og det står simpelthen, at nu når man har a, så kan vi jo finde b, og det er egentlig super simpelt. Når vi har den her funktion her, så kan vi bare isolere b i den, og så det der så kommer til at stå, fordi at vi fjerner x i a'ene, vi dividerer med x i a'ene. På den her side, der skal vi så også gøre på den her side. Det vil sige, at der kommer til at stå b er lige med y. Og der kan man jo enten bare tage 1 eller 2, vi vælger så 1. Divideret med x1 i a'ene. Og så har du, hvordan du finder a, og hvordan du finder b ud fra 2 punkter i en potensfunktion. Ja, og du skal jo selvfølgelig først finde a, som jeg sagde tidligere, for at udregne b, fordi vi bruger den a, vi lige har udregnet.